guys, og velkommen tilbage til min kanal. I dag har jeg en video, rigtig mange af jer efterspurgte i mit Sephora haul nyheder i Sephora video. Og det er nemlig, at jeg tester en masse af de produkter, så det er, hvad jeg har tænkt mig at gøre i dag. Jeg tænker bare, at vi hopper direkte ind i det. Det første, jeg vil teste, er fra Arborian, og det er deres BB Drops Makeup Add-on Baby Skin Effect. Den her kan man mixe med sin foundation, man kan putte den oven på foundation, man kan bruge den som primer. Og det vil jeg tænke mig at gøre i dag, så jeg squeezer en lille smule ud på min finger, sådan her, og smører det bare rundt i ansigtet. Og det skulle være sådan noget, der giver en rigtig fin hud, og lige sådan forbedrer udseendet af huden en lille smule ved at give glød og udviske hudens porer lidt og sådan noget. Men jeg tror, at det her er sådan et produkt, der kan gå lidt begge veje, fordi ja, jeg er sgu bange for, at det er sådan noget, der bliver super, super fedt at se på i løbet af dagen. Men vi satser på, at det er all good. Jeg ved ikke, om I kan, men jeg kan i hvert fald se en ret stor forskel på min hud. Den ser markant mere blød ud, og den føles også enormt blød. Næsten sådan lidt tør olieagtig. Det næste, jeg vil teste, er en ny foundation fra NARS. Det her er deres Natural Radiant Longwear Foundation, og jeg har normalt rigtig gode erfaringer med NARS, så jeg er meget spændt på den her. Jeg har den i farven Light 4 Deauville, og vi ryster den lige lidt en gang. Den er sådan forholdsvis tyk. Jeg havde faktisk regnet med, at den ville være ret tørflydende. Og jeg tænker, at vi putter dem på min børste på den ene side af ansigtet, og min beauty blender på den anden. Jeg duber lige lidt foundation rundt på ansigtet først, fordi det er sådan her, jeg altid gør. Og så gør jeg bare ind med min beauty blender og toner. Det kan godt være, at den her sådan lige er det mørkeste til mig. Jeg har kommet en lille smule selvbruner på her for ja, en time siden, så den har ikke nået at udvikle sig endnu. Så jeg håber lidt på, at det bliver bedre at se på i løbet af dagen. Hold nu kæft, du har den her meget dækning. Prøv lige at se det der. Og så sammenligne med den her side med den ansigt. What? Altså i den her belysning ser min hud fuldstændig perfekt ud. Det ser virkelig, virkelig hammer godt ud. Så jeg glæder mig til at se, hvordan den ser ud, når den har sat sig en lille smule. Prøver på den anden side af mit ansigt. Men jeg tænker, at vi prøver med en børste, den her fra Nils Jord. Den har jeg været ret glad for at bruge på det sidste. Holy shit, hvor går det her nemt. What? Det tog jo ikke mange sekunder. Min hud ligner, altså, den ser helt perfekt ud. Nå, nu har jeg lige kommet concealer på og lagt øjenbryn og kigget mig selv i spejlet i dagslys. Det er altså skidesvært at vurdere, når jeg sidder her i det her kraftige lys, så jeg kan slet ikke forestille mig, hvordan det må være for jer. Jeg ved ikke rigtig, hvad jeg synes om den her foundation, for at være helt ærlig, og det er ikke nødvendigvis foundationen i sig selv. Men jeg føler lidt, at det er sådan en foundation, der aldrig rigtig sætter sig. Den føles lidt som sådan en tør olie på huden, og den føles lidt som om, den sidder på huden, og den er lige ved at skille, som foundations gør, når de har siddet på huden i mange timer. Om det er den primer, jeg puttede på før, det kunne det meget, meget vel være, fordi den har den følelse på huden, som primeren har i sig selv. Og jeg følte egentlig, at den her foundation var sådan lidt mere tyk i det, og ikke så slippery. Jeg vil rigtig gerne have noget puder på mit ansigt snart. Så jeg tænker, at vi rykker videre til bronzer, hvor jeg har den her fra Nude Stix. Det her er deres Nudies All Over Face Color, som ser sådan her ud. Og den tænker, ja, spørgsmålet er, om man kan lægge den direkte på. Ej, det tør jeg altså ikke. Jeg tager min beauty blender, og så putter jeg den her sådan lidt solbrune farve rundt omkring på mit ansigt, hvor jeg normalt vil lægge en solpuder. Og jeg har faktisk brugt, ja, sådan creamy solprodukter ret meget her på det sidste. Det er jeg rimelig meget into, fordi jeg synes, det ser så lækkert og naturligt ud på huden. Jeg synes faktisk, at den er utrolig nem at tone, nem at påføre. Den er pigmenteret, men ikke sådan på en måde, hvor det er svært at styre, hvor det bare sådan er alt for meget. Jeg synes virkelig faktisk, at det der ser enormt godt ud og meget, meget, meget naturligt. Så har jeg gode erfaringer med Nude Stix produkter. Jeg prøver lige at bygge den op, men skal selvfølgelig også passe på, at det ikke bliver alt for voldsomt. Jeg har lidt en tendens til måske at gå overboard med solpuder, fordi jeg er så bleg, så jeg prøver sådan nogle gange at modvirke det en lille smule, så kommer du bare for meget på. Det her ser jo sådan ret godt ud. Synes I ikke, det ser naturligt ud? Det synes jeg i hvert fald, at det gør. Det ser meget, meget lækkert ud. Der er også en blush serien her, som er sådan en mere totalt neutral farve. Den tager jeg og dupper på æblekinderne. Okay, det kan jeg sådan slet ikke se. Sådan, der kommer det farve. Jeg synes simpelthen, at det ser ja, naturligt og lækkert ud at bruge cremeprodukter. Som I kan se, så er min hud ultra, ultra glødende. Og jeg går næsten ud fra, at det er den der foundation, fordi der stod, at den var radiant. Og jeg må ærlig indrømme, at jeg foretrækker helt sikkert en matte finish, fordi min hud har virkelig tendens til
at skinne seriøst op i løbet af dagen. Men hvis man har en tør hud, så tror jeg, at den her foundation vil være rigtig god for dig. Men jeg kommer altså til at teste nogle flere gange, før jeg virkelig sådan kan give jer min endelige mening omkring den. Og prøve den også uden en primer. Til highlight, jeg ryster den lige en gang, har jeg noget her fra Make Up For Ever. Det her er deres Ultra HD Soft Light Highlighter, som er en flydende highlighter. Og det er jo vældig spændende. Så jeg kommer en... Jeg kommer en lille smule på mine fingre. Og dupper den sådan her på toppen af kindbenet. Så går jeg ind med min Beauty Blender og toner den ud også. Også bare noget af det flotteste i hele verden. Det er sådan en flydende highlight. Går i et med huden og ser lækkert ud. Meget subtilt. Altså man kan nærmest ikke... det kan man måske godt, når lyset rammer sådan der. Men det er et meget, meget let highlight. Det her kan godt gå hen og blive lidt farligt, men prøver vi lige at lægge lidt på næsetippen og på den øverste del af næseryggen. Således her. Som I kan se, så er det sådan et ret naturligt highlight, og det kan jeg sådan umiddelbart godt lide, fordi man kan altid toppe den af med et andet highlight, og det er faktisk også, hvad jeg har tænkt mig at gøre. Men nu har jeg virkelig brug for at sætte mit ansigt, fordi jeg kan ikke have den her meget fedtede følelse. Jeg ved ikke, om I kan fornemme det, men det er som om, at den der solpuder blev tonet en lille smule ned i farven, da jeg lagde puder på. Jeg synes stadig, jeg kan se den, men den er ikke lige så kraftig. Highlightet shiner stadig igennem, og blushen ser stadig rigtig, rigtig fint ud. Men jeg tager lige en lille smule mere af solpuderen og dupper på her, for at se, om jeg ikke kan få lidt mere farve på kinderne. Og det kan jeg, og den fungerer faktisk fint over puder. Det er jo lækkert, fordi det ved vi, at jeg sætter rigtig, rigtig stor pris på. Så tænker jeg, vi skulle prøve noget highlight. Og jeg har den her fra Sephora's eget mærke. Det er deres Face Shimmering Powder. Og den ser mega, mega flot ud. Den er lidt svær at åbne. Ser sådan her ud. Den ser lidt ud, som om at den har nogle sådan lidt skæld mønster. Og jeg tænker bare, at vi skulle prøve at lægge den. Så jeg tager en Real Techniques børste. Så her på toppen af min kindben. Det er et lidt mørkere highlight, og det minder mig umiddelbart ret meget om det, jeg har fra Victoria Beckham og Estée Lauder, som hvis det var en limited edition. Så hvis det her fungerer, så kunne det måske godt være en dupe alert. Det ser ret godt ud. Fordi det er lidt mørkere, så ligner det nærmest min hudtone. Og det gør også, at det får sådan en meget wet look effekt. Og det kan jeg faktisk virkelig, virkelig godt lide. Det her ser hammer flot ud på huden. Okay, lad os rykke videre til øjne, hvor jeg har en primer her fra Make Up For Ever. Det er deres Eye and Lip Primer. Så tager jeg bare lidt og kommer på øjenlågene, fordi vi rykker videre til øjenskygge. Jeg kommer til at teste nogle glitterskygger i dag. Jeg skal et smut i IKEA. Så det bliver sådan et rimelig glam makeup at komme vadende i IKEA med. Men det går nok alt sammen. Jeg kan mærke, at den sætter sig og bliver ret klistret, og det kan jeg virkelig godt lide. Jeg vil teste to paletter fra Too Faced i dag. Deres Chocolate Gold palette, som ser sådan her ud. Det kan godt være, at det er den eneste, jeg kommer til at teste i dag. Men måske jeg får brug for nogle farver for deres Just Peachy Matte, som ser sådan her. Ved du hvad, jeg tror også, jeg blander dem. Så jeg starter med at tage den farve, der hedder Peach Meringue, som er den her. Det er bare en matte, helt almindelig matte cremefarve. Og den lægger jeg i globelinjen og hele vejen op til mit brynsben for at sætte primeren der. Så tager jeg den farve, der hedder So Bougie fra Too Faced Chocolate Gold Paletten. Fun fact, ordet bougie, det er et af mine hadeord. Jeg synes simpelthen, det er så tacky. Og det er sådan en lidt køligere farve, så den er rigtig god til ligesom at lægge lidt kontur i. Nej, som sagt, så aner jeg ikke, hvad jeg skal lave og look i dag. Det kommer nok til at være noget glitter. Men heller ikke for meget, fordi jeg skal som sagt i IKEA, så jeg har ikke lyst til at rende rundt alene en total tosse. Vi går tilbage i Peach-paletten og tager den, der hedder Peach Tea. Tager jeg på en mindre fluffy børste og lægger en lille smule lavere i globelinjen og fokuserer sådan på den yderste del af øjet her. Den er sådan lidt støvet i det, den her øjenskygge, jeg bruger lige nu. Lidt løs. Alright, tilbage til Too Faced Chocolate Gold paletten her. Og der er så mange mega, mega flotte øjenskygger her i, og de er vanvittigt glitrende. Der er to, der virkelig taler til mig, og den ene er den, der hedder Rich Girl, og den anden det er Gold Dipped. Og jeg tror, vi prøver Gold Dipped i dag, fordi den ser vildt flot ud. Og yes, den ryger på med en finger, fordi de virker sådan en lille smule klistret i det, og der synes jeg ofte, at varmen fra en finger kan være en rigtig god måde at påføre på, fordi så får man endnu mere intensitet ud af dem. Og det her, det føles virkelig som en creme og en skygge, når man rører ved den.
så tager jeg altså lidt af den der Rich Girl farve alligevel og dupper sådan på midten af øjenlåget. Så tager jeg den farve herude, der hedder Cocoa Truffle, som er en matbrun. Placerer jeg her i det yderste V af mit øje. Det synes jeg faktisk er helt vildt flot, det her makeup look. Jeg synes, at farverne er pigmenteret. De toner mega nemt, og de ser bare hammer godt ud på øjenlåget. Jeg tænkte, jeg ville tage den lille farve her, der hedder Livin' Lavish, og lægge en eyeliner med den hele vejen langs min øverste vipper. Må vi se, om den er intens nok til det. Ja, ikke helt måske. Så har jeg sådan en idé om, at jeg helt vildt gerne vil winge den. Så det tænker jeg altså lige at gøre. Okay, jeg ved seriøst ikke, hvad det var, om det var øjenskyggens fallout, eller hvad der lige skete, men jeg havde sådan små sorte prikker i mit ansigt over det hele. Jeg kan se, at jeg glitter hernede under øjnene, så der er sådan noget fallout i den her palette. Men det er min egen skyld, at jeg ikke lagde øjenskyggen, inden jeg lagde min base. Fallout er jo noget, der jævnligt sker med øjenskygger, og det er ikke verdens undergang for mig. Jeg tror også lidt, at den lilla farve så ned under øjnene og har bare lavet sådan en rigtig blød wing, og jeg synes egentlig, at det komplementerer looket rigtig, rigtig pænt. Lad os rykke videre til mascara, hvor jeg har den her fra Sephora's eget mærke. Det er det deres Outrageous Extension Dramatic Volume and Length Mascara, så den skulle give lidt af det hele. Jeg har gode erfaringer med mascara fra den her serie fra Sephora. Holy shit, det er en stor mascara-børste? Det ved jeg ikke. Det har jeg det så til gengæld lidt stramt med. Jeg foretrækker mindre mascara-børster, fordi så får jeg ikke klattet rundt omkring. Jeg sådan, kan godt være lidt klodset med min mascara, så jeg foretrækker egentlig, når de er lidt mindre. Men let's give it a try. Det her er første lag af mascaraen. Ikke helt skidt, men heller ikke sådan helt fantastisk. Og her har vi mascaraen efter et par lag. Jeg har lidt svært ved at vurdere, hvad jeg synes om den. Fordi jeg synes egentlig ikke, at den har givet mig så meget voom, som jeg egentlig godt kunne tænke mig. Jeg er også meget kredsen, når det kommer til mascara. Men jeg må prøve den her et par gange og tænker, at måske den kunne være god at bruge oven på andre mascara. Men sådan for sig selv, så er jeg ikke særlig imponeret, må jeg nok indrømme. Lad os rykke videre til læbestifter. Og jeg var så mega heldig her forleden at få den her pakke ind ad døren. Det har I måske set på min Insta-story, men det er Sephora's nye læbestiftslancering, som jeg tænkte, jeg ville prøve i dag. Men jeg har jo egentlig også nogle andre læbestifter, som kunne være interessante. Jeg har en mørkeblå her fra Rihanna's Collection. Den kommer jeg ikke til at bruge, fordi jeg har ikke lyst til at gå med en mørkeblå læbestift. Så har jeg den lyserøde her, som jeg heller ikke har lyst til at bruge. Så har jeg noget her for det der Winky Lux og en rød læbestift. Rød er jeg sgu heller ikke på, men jeg tænker måske lige at komme lidt af den her på. Det er den med blomsten i, bare for at se, hvordan den ser ud på læberne. Jeg tror bare, det er sådan en læbepomade med en lille smule farve i. Den føles helt vildt behagelig på læberne, og faktisk en meget, meget pæn farve. Det er sådan en total no makeup makeup produkt, og ja, den føles super, super fugtgivende, så jeg har intet dårligt at sige om den. Jeg tænker, at vi skulle prøve at vælge en læbestift af de her mange nogen, og jeg kunne godt tænke mig en sådan lidt rosa nude farve, tænker jeg kunne være meget pæn til. Jeg har lige swatches af den. Det her, det er farve nummer 1, og det her, det er farve nummer 3, og de er simpelthen så mega cute i indpakningen, de her læbestifter. Jeg tror, jeg vælger at gå med, det bliver sgu farve nummer 1, sådan den brunlige nude. Jeg havde egentlig tænkt mig, at det skulle være en anden, men prøver jeg den her. Ellers så kan vi jo måske endda kombinere dem. Ja, fordi den her bliver sådan lidt til den brune side, så jeg kommer lidt af den lyserøde på sådan i midten af læberne. Men de føles så sindssygt cremede, de her læbestifter, og de er i så mange farver. De er virkelig interessante. Så I må endelig sige, hvis I har lyst til at se en lipswatch video med dem. Og de kommer i tre forskellige finishes, matte, creme og metallic. Og det her, det er vist to creme læbestifter, jeg har på. Jeg prøver altså lige at komme lidt mere mascara på, nu hvor den er tørret. Ah, look at that. Kan I se den forskel fra mit højre øje til mit venstre? Det her, det er, når man bygger den op, når den er tør. Okay, det var alle de produkter, vi skulle teste i dag. Jeg kommer til at skrive en update af det hele nede i beskrivelsesboksen, jeg har haft det på hele dagen, så jeg kan fortælle jer, hvordan det performer i løbet af dagen. Men hvis jeg lige skal fremhæve et par favoritter, så er det helt sikkert stiksene fra Nude Stix, blushen og bronzeren. Det er highlightpuderen fra Sephora. Det er også de her læbestifter, de føles helt sindssygt behagelige. Jeg må indrømme, at jeg må være svarskyldig med foundation, fordi jeg er ikke sikker på, om det er foundation selv, eller
den her primer, der bare føles helt vildt ubehagelig. Men jeg kan i hvert fald sige nu, at den fik min hud til at se pæn ud, den her primer. Men den føles ikke særlig rar på huden. Den føles som sagt sådan lidt tør olieagtig, og det er jeg ikke så vild med. I forhold til de her to paletter, så vil jeg også komme til at teste dem lidt mere. Jeg synes, at pigmenteringen og farveudvalget er sindssygt flot på den her gold palette. Og jeg glæder mig rigtig meget til at lege lidt mere med Rich Girl og sådan prøve at lave nogle lidt mere out there looks på dage, hvor jeg ikke skal i IKEA. I forhold til den her peach palette, så jeg ved ikke rigtig de her meget varme toner. Jeg synes altid, at jeg ser en lille smule fjollet ud, men jeg vil gerne prøve at lave nogle looks med dem. Men den føles helt sikkert lidt mere pudret i konsistensen end Chocolate Gold skyggerne, som tonede vanvittigt nemt. Så det var også en vinder. Så der var rigtig mange gode ting. De her to produkter fra Make Up For Ever er jeg ikke helt sikker på endnu. Den her virker rigtig, rigtig lovende, men jeg skal ud og kigge lidt på den i dagslys. Og den her primer kan jeg af gode grunde ikke udtale mig om endnu. Men jeg håber virkelig, at I synes, at videoen i dag var underholdende. Tusind tak, fordi I havde lyst til at se med. Det sætter jeg vanvittigt meget pris på. Lad mig vide, om I har lyst til at se lip swatches af Sephora's nye læbestifter. Så laver jeg meget gerne det. Jeg har fået et par af jer, der sagde, at det ville I gerne se på Insta stories, så jeg vil rigtig gerne filme en, men det kunne også være rart at vide, om der også er stemning for det herinde. Tusind tak, fordi I har set med i dag. Vi ses i min næste video. Hej!